Vi starter op på altanen, hvor der kommer en pige rasende ud og begynder at kaste tøj ud over. Det er jo... Ja. Some people got a problem with monogamy. Altså, så kører vi ind igen, så fanger vi dig. Lige når vers 2 starter, så rejser jeg igen. Stay one take. Vi laver kameraet et eller andet, hvor vi kører hen, så kommer... I guess... Altså, det bliver bare fedt. Det bliver så fedt. Det, det, det lyder virkelig tækket. Ja. Det bliver bare det.